Hej, så er YouTube igen. Det er video nummer 6, og det kører bare lige ud af den vej. Ja, men det er den video, jeg vil vise jer. Hvordan man får sin computer til at køre hurtigere. Altså også for game. Altså også for at spille og noget. Ja. Og optager i det hele taget. Det gør. Hvorfor se? Men det gør det, gå ind i start. Gå ind i kontrolpanelet. Nej, det gør det ikke. Bare i en computer. Trykker I på systemegenskaber. Og så herinde i avancerede systemindstillinger. Den trykker I på. Og så går det lidt tid, fordi jeg optager. Så ja, det lukker jeg bare ned. Og sådan der, så har vi den. Trykker I, så får den er på avanceret. Trykker på indstillinger. Bedste ydelse. Og så trykker I anvend. Og det tager lige lidt tid. Sådan der. Og så trykker jeg OK. Og så kan I også, ja, hvis I er trætte af det udseende, så kan I trykke på personlige indstillinger. Og ja, det så herinde i personlige indstillinger, der kan I vælge, finde jeres temaer, og så bare tage basic. Hvis I er trætte af det her gamle, kedelige udseende. Men ja, efter det, så kan I gå ind i, så går I hernede i start og skriver på en Mac eller en XP, og sådan noget, så trykker I kør. Ja, så åbner I run, så skriver I procent. Det går ind i. Og så herinde vil der være en masse ting. Og ja, I markerer det hele. Ja, og hvis der er rigtig meget, så trykker jeg bare på den øverste, eller sådan noget, så trykker jeg kontrol og kontrol A, kontrol all, så trykker jeg shift i bunden, og så delete. Og så ja. Og så der burde være rigtig mange, men hvis jeg ikke har gjort det før. Så dem her, hvor der står spring over. Så spring over, så trykker jeg bare spring over. Og jeg kan ikke gøre det, for jeg har lige gjort det. Det var lidt dumt, jeg skulle vise jer det, men det er jo. Så husk at tage en papirgummi bagefter. Men så efter det, så kan I gå ind i kontrolpanelet. Og så der strømstyring. Ja, den skal lige tænke. Sådan der. Så den vil være på balanceret her. Men ja. Den der. Den lægger mere. Og den der, det er for noget game booster shit. Det har I ikke, dem her. Dem skal I bare glemme. Og den her, den kommer til at ligge hernede. Og den her kommer til at ligge deroppe. Men i hvert fald så trykker jeg på pilen, og så finder jeg høj ydeevne. Den har jeg så her. Fordi så trykker jeg på skift indstillinger for plan. Og så slukker skærmen aldrig. Til computeren i slumning aldrig. Så kan jeg også trykke på avanceret. Men det behøver jeg ikke. Alt det her. Det er fuldstændig meget. Så det er ikke lige meget. Det kan få til at lægge mindre, men selvfølgelig. Det er op til os selv, om vi gider råde med det. Ja. Det var vist det, tænker jeg. Nu skal jeg lige se, om jeg kommer på noget andet. Jo, ja selvfølgelig. I kan også køre diskoprydning. I går ned i start. Så støder jeg bare på disk
disk. Og så kommer en diskerbrydning. Og så her. Jeg vil... Hvad hedder det? Ja, jeg vil synes, I skulle tage seeren. Jeg vil anbefale, at I tager seeren. Fordi det er den, I bruger. Og D'eren, det er bare sådan en. Den har masser af plads på. Men I tager bare dem begge, hvis det. Ja, så trykker I på den. OK. Så kommer denne her frem lige om lidt. Ja, der kommer sådan en frem. Og så begynder den at rydde op. Og så bagefter det, så kommer der sådan noget frem herover. Og så skal I bare markere alle sammen og trykke OK. Og så sletter den filen. Og det skal I bare gøre. Den sletter ikke noget fil og sådan noget. Det er bare sådan nogle unødvendige ting. Efter det. Og så kan jeg også åbne disk defragment. Og jeg trykker bare på disk defragmentering. Ja, den trykker jeg på. Nej, nu har den der så frem. Det tager lige 5 minutters tid. Ja, nu skal vi lige ind på disk defrag. Prøv lige at åbne det igen. Prøv lige, jeg pauser lige videoen. Jeg pauser lige videoen, indtil den kommer. 2 sekunder. Sådan der YouTube. Sådan tilbage. Ja, sådan åbne. Og ja. Der har jeg alle mine diskeenheder. C'eren, standard. D'eren, en ekstra en jeg har. Kingston Windows B, ny diskenhed. Den er ikke installeret, og den er reserveret til systemet. Altså, bare til dem der to, det er fint nok. Men så trykker jeg der, og så analyser disk. Og så 0% analyseret. Og så efter det, når jeg har gjort det, så trykker jeg på skal vi lige vente. Så når jeg trykker på defragmentere disk. Eller disk, det kan man sige. Ja. Men det var det. YouTube. Vi ses. Hvis jeg kan ikke huske, hvordan man stopper. Så skal man hej.